Jeg vil gerne have lov til at dedikere dagens video til ingen andre end the man himself, Opinji. Og ja, det er fordi vi skal lave en draft, der minder mig lidt om ham. Vi skal nemlig lave det ældste draft. Jeg er sorry, jeg skider lidt på Opinji her i starten. Det vil jeg gøre her på kanalen. Vi skider bare på andre åbenbart. Så jeg er basically, for at forklare det kort, jeg skal egentlig bare vælge den spiller i mit draft hver eneste gang, som er den ældste spiller, no matter what. Så man kan sige, hvis der kommer icons op, well, hey. Hvis der kommer et icon op, så ved jeg i hvert fald godt, at han bliver nok højst sandsynligt valgt ligegyldigt hvad. Så ja, vi hopper ind i en draft her med dem og jer, som I kan se. Og vi skal altså valgt information. Og hvad tager vi her? I don't know. Lad os gå med en 4-3-3 defensiv. Det er sådan den mest stabile formation, man kan tage. Og her allerede, holy fucking shit, jeg har på fornemmelsen, at det bliver en Luka Modric eller David Silva. Lad os se. Luka Modric er 85, Silva for 86. Ja tak, så vi kan tage Luka Modric. Come on, man. Jeg var lige bange for, at vi skulle have David Silva. No offense, David Silva. Du er en flot mand, men Modric, han er altså the main fucking man. Let's go. Okay, vi starter med angriberen. Lad os tage ham, lad os se, hvad vi får her. Der er en Cristiano Ronaldo. Oh my god, er han den ældste? Han er fra 85. Han er fra 85. Han er fra 85. Okay, come on. Fantastisk start, vi får sikkert 7 team of the year. Oh my god. Oh my god, det er legit insane. Okay, fucking insane start, vi har fået på det her hold indtil videre. Hvem har vi her? Måske en Hazard, ikke er langt fra, hvad ham vi tager. Han er fra 91. Okay, hvad sker der for, at alle spillere, vi skal tage her, bare er de bedste, vi kan få? Come on, man. Han har lige linket med Modric dernede, vi får op dernede. Fuck, det kører det her indtil videre. Og det kører så ikke rigtig længere. Vi har en her, der er meget, meget tæt. Både Delaney og Danilo Pereira er de to ældste herfra. Så han er fra 91 begge to. Til gengæld er Delaney ældre end ham med 6 dage. Intet mindre end 6 dage simpelthen. Så det er det, der gør, vi skal tage Thomas Delaney. Han har noget lækkert hår, Thomas Delaney. Han scorer 4. Okay, snart kom i kæft. Yes, vi går i gang med holdet her. Vi er nede ved forsvaret nu. Og her kommer der nogle ret decent picks frem. Desværre er det Militao nok det bedste. Det er faktisk 5 unge forsvarsspillere, vi har her. Så det er ikke engang. Altså, vi har 98, 99, 97, 98 og 97. Wow, vi har 2 for 97. Det er simpelthen de 2 yngste, der er her. Og den yngste af dem alle sammen, det er så Pau Torres. I man of the match. Okay. Well, det var lidt skuffende. Well, han linker til gengæld op med, faktisk, hvis vi lige gør sådan en gang. Let's go! Og det næste her også, det ser også ud til, der er nogle rimelige, stabile valg her. Mange igen unge, sådan yngre spillere i hvert fald, men det er faktisk Akanji, der er den yngste. Det har vi tjert. Okay, altså problemet er ret meget manglet på links på det her hold her. Vi skal virkelig til at steppe det op her. Højre bakken kan måske, hjælpe os her. Hvem har vi her? Vi har indtil videre en Ricardo Pereira, den yngste. Nu er det faktisk Di Lorenzo. Di Lorenzo er den yngste. Fuck, vi har faktisk 3 fra 93. Men det er altså ikke engang, hvis det lige var Semedo, har måske været fint. Di Lorenzo, er det ham vi tager? Well, ja, yeah, okay, vi gør det. Han får linket med Lucas Leber, hey, det kan noget måske. Og til sidst, for at fuldende starte, så har vi altså keeperen her. Der er bare ikke rigtig nogen gode at vælge imellem. Hold da kæft. Keepers er selvfølgelig nogen, der oftest er lidt ældre. Og den ældste vi har, det er så, kan jeg se, det er ham her, Guzman. Fedt mand. Lad os håbe, vores keeperne på bænken kan være lidt bedre. Jo, måske en start her, okay. Indtil videre er det 87 Sidigu. Det er 87 Sidigu, vi tager. Han er i hvert fald bedre. Og måske også kan vi få nogle potential links til Serie A. Who knows? Vi ser på det. Oh my god, der er nogle gode picks her. Og det er så, det bliver jo højst sandsynligt. Det bliver jo et spil quality, vi skal vælge her. Det kan jeg simpelthen ikke lige magt. Jeg er 94, 93, 93, 95 og old as fuck fucking dinosauren. Azpilicueta. Ja, vi tager ham selvfølgelig. Sorry, Azpilicueta. Jeg elsker dig virkelig meget, men lige nu så synes jeg, det var lidt træls. Faktisk, jeg synes, du er meget træls lige nu faktisk. Til gengæld her. Alex Moreno er den yngste. 93'er. Det er faktisk ikke så dumt. Han er bedre end, hvad der er bedre end Balenciaga ude på venstrebakken der. Fuck, hvor vildt der hed Balenciaga egentlig. Fair fucking play. Jeg tror også bare, jeg kalder mit barn Gucci. Why not? Igen her, fantastiske muligheder. Vi har 93'er, 91'er. 91 indtil videre, det er simpelthen en Sissoko, der er 89'er, som vi tager ham. Igen, old as fuck. Vi sætter ham ind, fordi jeg tænker nemlig lige præcis, han giver lige noget kemi med Ronaldo derop. Det hjælper bare en lille bitte smule på holdet, synes jeg, hvis jeg selv skulle sige det. Og her har vi altså en 98'er, 97'er, 94'er, 94'er og Fred, mine damer og herrer, 93'er. Well, I mean, han linker faktisk op med Ronaldo. Jeg troede faktisk aldrig, jeg skulle sige det her. Jeg troede aldrig, at nogen skulle sige det her. Men jeg er faktisk ret glad for at have Fred inde på mit hold. Og her, der kommer, ja. Den giver vist lidt sig selv. Vi har 91, 88, og hvad har vi så? Vi har 97, 93,
så har vi så 72, vi har en 72'er. Ja, det er okay, vi har simpelthen en fra fortiden. Men hey, det gør altså Ronaldo på fuld kemi. Han ligger faktisk perfekt op der på venstre kanten, så, eller på højre kanten hedder det jo så. Ja, altså jeg klager ikke. Okay, vi har 4 spillere tilbage. Okay. Oh well, vi har 3 spillere tilbage, der skal vælges ind på holdet. Okay. Okay, vi har 2 spillere tilbage, der skal ind på holdet. Oh. Yes, mine damer og herrer, den aller sidste spiller til holdet skal altså vælges nu. Og indtil videre ser det jo ikke faktisk, det ser faktisk ikke katastrofalt ud, men det må da gerne, der må gerne komme en banger spiller frem her, please. Nej. Det gjorde der ikke, men jeg har lidt på fornemmelsen, det nok er en Nemanjamatis, der er den ældste her. Han er 88'er. Det er faktisk Joao Moutinho, der... Wow, jeg vidste faktisk ikke, Moutinho var ældre end Matic, men I guess det giver okay mening måske. Well, det her det er holdet. Ja, yeah. Det er okay, det er fint. I guess, det kunne være. Okay, så vi landede faktisk hjælp på 87 rating og 90 kemi. I'm not gonna lie. Det er faktisk ret decent. Jeg kigger sådan lidt på holdet, jeg kan faktisk ærligt ikke se, om der er nogen måde. Der er sikkert en eller anden måde på, at man kan få lidt mere kemi, men det er ikke meget anyways, tror jeg, for vi har ret mange af linksene inde på holdet anyways. Så ja, det må være det hold, vi stiller op med. Der er ikke så meget andet for. Jeg tænker måske nok lige, vi skal have en Fred og Lucas Lever ud, og måske også en... Ja, hvad fanden skal vi egentlig smide ind? Vi kunne for eksempel tage en Akanji ind på centerback. Når vi kommer in-game, så kunne vi tage sådan en som Sissoko på defensive midtbane i stedet for Lucas Leiva. Og så måske en Di Maria på central midt. Er det ikke bare det, vi gør? Det tænker vi gør, så ja, det er holdet. Jeg vil faktisk sige ordentligt set, altså hey. Yes, vi har fået the golden, say as you, come on. Ja, der er mange, der kommer til at have mig for at sige det der, jeg ved det godt, men altså, der er jo faktisk nogle af spillerne her, man tænker, faktisk ret decent, så lidt trist, vi kun fik ét icon pick. Det er så også utroligt trist, men sådan er det. Anyways, lad os bare komme i gang med en kamp. Og mine damer og herrer, det hold, vi står overfor, er det her hold. Wow, der er også en, der har The Goat. CSU, okay, The Battle of The Goat. Ej, det er godt spillet det her. Sissoko, come on, gør det til 1-0. Lige blevet skiftet ind. Lækker start, det der. Oj, var det godt lavet. Ja tak. Og Ronaldo, han er altså igennem 1-1 mod keeperen her. Så skal der stå 2-0. Come on, the goat, han gør det. Let's go, man. Det kører det her. Det er godt spillet det her. Ronaldo, skal det være 3-0? Det er eddermame tæt på. Jørgens Park efterfølgende, den ligger faktisk egentlig rigtig godt, men får ikke rigtig sådan hoved på. Vi har den igen her. Luka Modric ind over. Sissoko kommer op her. Hazard samler op, og er så tæt på gør det 3-0, altså det brænder ed og med på nede hos ham nu. Godt spil det her. Akanji simpelthen... Undskyld. Akanji? Jeg sad og skulle til at sige... Altså jeg skulle til at sige hans navn, og så sådan lidt sådan... Wait. Akanji endelig med fra vores centerback. Så ved du eddermame. Fed kameravinkel, vi får her, by the way. Så ved man eddermame, man leger rundt, når det er Akanji. Akanji. Hvad valgte du den her gang? Skal det være 4-0? Tæt på. Ronaldo. Oh my god. Hvordan har vi ikke brugt flere mål end 3 i den her kamp her? Det er lækkert spil det her, Luka Modric. Hvor der altså, oh my god, hans keeper er man of the match. Han er man of the match, og han er bagud 3-0. Så er det kørt. CR7. Nej, det var ikke CR7, det er Hazard, men det er vel basically det samme. I guess, hvis du spørger Chelsea fans i hvert fald. Di Maria, gør det til... Jeg lige om Di Maria ikke havde et højre ben. Ui, min modstander med en chance måske. Okay, hey, han kommer igennem. Det var han legit første gang, han vendte i mit felt. Og så ved han bare, hvordan man skal score. Okay, og så er der mig, der skal bruge 5 chancer på at score 1 mål. Det siger måske meget om mig, faktisk. Sindssygt tackling, det der. Jesus, mand. Så er det Ronaldo. Jeg ved ikke, om der er offside på ham der. Vi prøver afslutningen alligevel. Der var ikke offside. Oh my god. Oh my god, han var lige ved at score igen. Holy, okay, hvis han har scoret der, så er det faktisk været lige pludselig en spændende kamp. What the fuck?
Og det er en god bold, det der Eden Hazard. Ingen mod keeperen. Når han bolden? Jamen det gør han da. Går den ind? Det gør den ikke. Altså, hvordan har vi ikke scoret flere mål? Jeg forstår det ikke. Okay, det er faktisk godt spillet. Oh no. Igen er det min keeper, der skal ud med en klasseredning. Ronaldo, hvorfor ikke bare prøve den ud fra? Dum, der er kommet fart på den bold der. Ui, skal vi lige nå den sidste, basse inden der bliver fløjtet af? Det skal vi ikke, fordi hans keeper er fucking Oliver Kahn og Lev Yashin og Peter Schmeichel og jeg ved ikke hvad, lagt sammen i en mand. Oh my god, hans keeper har været sindssygt den her kamp her. Well, vi vinder 3-1, vi er videre fra første runde. Come on, det er blevet en fast ting, vi går videre nu. Come on. Jeg ved godt, det er lidt trist at sidde og juble over vores mad, men kom, lad mig have den. Men jeg får bare helt ærlig, dominans fra start til slut. Han fik lidt flere chancer i anden halvleg faktisk, hvor det egentlig det var sådan, vi lige pludselig glemte, hvordan man forsvarede, men I mean, to be honest, vi sad på den fra start til slut. Totalt fortjent sejr. Yes, jamen vi snupper der en kamp til, selvfølgelig gør vi det. Okay, vi står over for, det er ret fornuftigt hold her, men hey, han har jo ikke the goat. Så selvfølgelig nem sejr til os jo, nem sejr. Mamman har dekoreret sit stadion med Burnley. Hvem gør så noget? Eventually. Oh, look at this. Twitch TV Dan Wright Trippen. Jeg skulle bare ind og se om hvem det var. Jeg går bare tænker, hvem spiller inde på Twitch? Hvem sidder og streamer? Jeg tænker, det er en eller anden lille streamer, der har sådan 17 followers, som tror han er sej. Det er Dan Wright Trippen fra Burnley. Han er professionel FIFA spiller for Burnley. Hvilket forklarer, hvorfor han har dekoreret sit stadion med Burnley. Det er sådan, hvad det er, men vi spiller med professionel i anden runde af draft, ja. Nice. Ui, Ronaldo, det er the GOAT! Hvad lige hvis vi er kommet foran der, mand. Så havde han nok skruet lidt op for tempoet, og så vi tabt sådan 7-1. Så måske er det faktisk meget fint, vi bare sådan tager det stille og roligt indtil videre, så vi ikke sådan gør ham sur eller sådan noget. Ja, vi er fucked. Oh my god. Det var så, at jeg vidste, at han ville lave den der frisparkskombination. Jeg kender den godt. Jeg kunne bare ikke nå ned og forsvare. Og så, well. Ja, han er rimelig okay til FIFA ham, ja. Oh fuck. Oh my god, en redning. Oh my god, en redning. Keeper, come on. Det er godt lavet. Rivaldo. Come on, Sissoko, Di Maria, Sissoko igen, Ronaldo, Sissoko, lad os bare få den nu fyret ind, no, jeg troede fandme lige, mand. Okay, det er fint. Se igen, jeg gik op lige, jeg troede, han er snu ham her. Jeg gik op og tænkte, nu prøver jeg at score, og så var han sådan, ho, stop lige af mig, du skal ikke tro, du kan score her. Så scorer han lige op på bisten, så hvad fanden skal jeg gøre, mand? Jeg kan ikke gøre noget. Ja, altså for faktisk ikke. Keeps, forsvar, ingen, der er ingen, der gør noget. Hvad fanden skal jeg gøre? Det er fair nok. Okay, yep, I mean, okay, det er fint, jeg har fattet det, du er god, man, stop nu af, jeg har fattet det, det er fint, du er god, du er en totalt dygtig spiller, det er godt med dig, det er så godt, det er så fint. Yeah, well, halløj, bliver der fløjt til her, I mean, vi har haft 3 afslutninger, I mean, 0,6 expected goals. Det er pretty much det. Så yeah. Ej, min finger gled. Nej, min finger gled. Nej, jeg kom til. Det var ikke meningen, jeg skulle trykke på fortsætter. Min finger gjorde lige sådan her. Og så gjorde den trykker den på kryds flere gange. Jeg ved ikke, hvordan det skete. Oh my god, I'm sorry. Nå, det var sådan en fejl. Men hey, vi kan mindst sige, vi tabte kun 3-0 til en pro-spiller. Ja. Yeah. Stop the cap. Stop the cap right now.
Well, det var den draft. Til jer, der spørger, hvordan var pakkerne? Pivhammer elendig, så jeg har ikke engang lyst til at se dem. Jeg gider ikke spille jeres tid på det. Så jeg anyways, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Vi møder som en pro-spiller. Og pro, det var han da i hvert fald, ja. Wow, der var ikke meget at gøre. Og så også lidt vildt, han møder sådan en lille bette mig, der er piv elendig. I tried! Og så gav jeg så faktisk op. Det var faktisk bare lidt lettere. Men anyways, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Lad mig høre, hvilke food draft challenges I kunne tænke jer at se mig lave nede i kommentarfeltet. Og ja, udover det, er der ikke så meget at sige. End selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, se som jeg. Og vi ses!